Hey guys, og rigtig mange gange velkommen tilbage til min kanal. I dag der sidder jeg inde på mit soveværelse foran mit makeup spejl, og jeg har prøvet at lave sådan lidt en hyggelig atmosfære. Jeg har sådan lidt hyggetøjet på i dag. Kan I fornemme det? I dag der er det torsdag den 26. oktober, og jeg har absolut ingen planer haft i dag. Jeg har begyndt at se Gossip Girl. Så jeg har set Gossip Girl, og jeg er allerede kommet sådan ind i sæson 2. Jeg elsker den serie, og jeg har set den før, men jeg har kun set 2 sæsoner. Jeg nåede aldrig til 3. sæson, da jeg så den sidste sommer, fordi at der fik jeg lige pludselig en lille fling. Ej, der mødte jeg min kæreste, så der havde jeg måske noget lidt andet at tænke på lige pludselig, og så glemte jeg lidt at følge med i den serie, jeg var startet på. Men mega god serie, wow. I dag, der bliver det bare en hyggelig video. Jeg tager lige noget lip oil på. Den her, den er fra Makeup Mecca, og jeg elsker deres lip oils. I dag bliver som sagt bare en hyggelig video. Jeg tænker, at jeg vil lægge lidt makeup, fordi at I love makeup. Jeg vil lægge sådan en hverdagslook med nogle af mine yndlingsprodukter, og så tænker jeg bare, at vi laver sådan lidt en chit-chat. Så du kan jo enten se den her, mens du, I don't know, selv gør dig klar, spiser mad, rydder op, et eller andet. Og så tænker jeg også, at jeg vil dele, hvad jeg ønsker mig til jul, fordi nu kommer vi jo snart ind i november. Og så tænker jeg, at man godt sådan må begynde at kigge på en ønskeliste. Jeg har i hvert fald fundet sådan lidt, hvad jeg ønsker mig til jul det her år. Så jeg tænker egentlig, at vi kan komme lidt ind på det også. Jeg sætter lige mit hår op med de her clips, jeg har fra Kylie Cosmetics. Det første, jeg elsker at påføre, det er den her Bronze Glow Priming Moisturizer fra HECAP. Den ser sådan her ud, og jeg synes bare, den giver lidt glød, fordi hold kæft, man er blevet bleg. Jeg fik jo en spraytan til Simba-prisen, men den er gået væk nu, og det er alt naturlig solfarve, sgu også. Så den her, den giver bare sådan et lille tint under makeupen. Og det kan vi jo godt lide. Så skete der i hvert fald lidt. Jeg har glemt at gøre min beautyblender våd, så den vil jeg lige gå ud og gøre våd. And then I will be back. Den her video, den er også lavet i samarbejde med Bybeel, som er en af mine absolut yndlingssmykkemærker. Og mens jeg snakker videre om det, vil jeg lige påføre lidt foundation. Det her, det er Luminous Silk Foundation fra Giorgio Armani. Og jeg har min i farven 6,5. Bybeel, det er et dansk bæredygtigt smykkebrand. Det vil sige, at alle smykkerne er lavet af 100% genanvendt sølv, og så har de ved mange af deres kollektioner nogle bæredygtige initiativer. Nu ejer jeg jo i forvejen Bybeel-smykker, som jeg også lige kommer til at vise jer, men hvis ikke jeg gjorde, så havde det helt klart også været noget af det, som var på min ønskeliste. Så har jeg fået lagt min foundation, og den ligger bare så flot på huden. Så nu skal vi til concealer, og der bruger jeg min nye Lancôme concealer, som jeg er blevet helt vild med. Jeg har set, at Victoria Garber tit bruger den her, når hun lægger makeup på TikTok. Jeg har i hvert fald min i farven 01, og den er så flot. Altså virkelig en god concealer. Alle penge værd. Jeg påfører den egentlig bare sådan her under øjnene, som I kan se, og blender den ud. Og det er faktisk også sådan, at I kan vinde jeres favorit juleønske fra Bybeel ved at skrive jer op til deres nyhedsbrev. Alt angående det kommer til at stå ned i beskrivelsesboksen, og så vil der også være et link. Apropos deres smykker, så vil jeg godt lige vise nogle frem. Det kan jo være, at I lige pludselig bliver forelsket i et og har lyst til at tilføje det til jeres ønskesky. Jeg har den her virkelig smukke halskæde fra deres kollektion Just Love. Den her, den hedder Just Love hjertehalskæde. Og så har jeg alle mine smykker fra Bybeel i guld, og de har seriøst den flotteste guldfarve. Jeg synes virkelig, den her halskæde, den er så sød. Så er der faktisk også en lille sten deroppe i hjørnet. Ocean Flow er nok en af mine yndlingskollektioner fra Bybeel. Jeg har blandt andet de her Ocean Flow Large øreringe. Og som I kan se, så har alle deres smykker den her lidt flotte matte guldfarve. Altså det er så flotte basic hoops. Og det her, det er deres Ocean Flow Small Sparkle Hoops. De vil se mega flotte ud her ved siden af. De er altså virkelig flotte sammen. Bronzing time. Jeg er blevet helt vild med at bruge min cream bronzer fra Anastasia, og den her, den er i farven Golden Tan. Og her, der kan jeg godt lide at bruge sådan en meget kompakt, lidt skrå børste. Den her, den er fra Makeup Mecca. Tada! I år, der skal jeg faktisk holde jul med min kæreste. Sidste år, der var han jo ude at rejse. Det er snart et år siden, at han rejste. Hvad sker der for det? Heldigvis kom han jo hjem efter 9 måneder, og ikke efter 1 til 2 år, som han startede med at sige til mig. Jeg tror, han savnede mig lidt for meget. Men vi skal altså holde jul i år sammen, og det skal vi, fordi både ham og jeg er faktisk skilsmissebørn. Så vi holder jul med min far og mor, og sådan skifter vi. Det her år, der skulle jeg faktisk have holdt jul med min far, men fordi han er i USA, så jeg bare en oplagt mulighed for at holde med skjold, fordi jeg ved ikke helt, om jeg overgår at tage til USA. Og jeg ved i hvert fald, at min far han ikke kommer til Danmark, så jeg tænker egentlig bare, at jeg bliver i Danmark og holder jul med skjold. Jeg tænkte bare, det var en oplagt mulighed for, ja. Det bliver så hyggeligt, så vi skal sådan til Jylland med hele hans morside familien. Og så skal jeg holde jul med en familie, jeg ikke sådan rigtig har mødt ordentligt endnu. Så det bliver vildt sjovt, og sådan. Jeg ved også allerede, hvad jeg gerne vil give ham i gave, og det kommer I også til at vide på et tidspunkt. Jeg har faktisk også selv fået nogle gaver fra Bybeel, og jeg synes lige, vi skal unboxe dem. Først og fremmest, så har de fået en ny kollektion, som jeg faktisk også var til event til. Det så I måske på min Instagram. Vi var ude og kigge på stjerner, og spise tapas under stjernerne. Det var en mega fed event. Og det er altså sådan en flot kollektion. Den hedder Stardust, og I kan lige se de her øreringe. Oh my god. Da jeg var til eventet, der fik jeg de her lange Stardust øreringe. Og dem, jeg har fået her, det er deres Stardust øreringe medium. Og så har jeg også fået deres Stardust ørestikker.
lækker. Det her, det er der Stardust Stud 3. Stardust Stud... Stardust... Dust? Stardust Stud 3. Og man kan faktisk lave et så flot øreringlook, så det prøver jeg altså lige. Okay, så de længste, dem tager jeg ligesom her inderst. Så tager jeg de mellemste her i midten, og så tager jeg ligesom ørestikken her yderst. Så er der også fyldt op. Ej, det ser mega sejt ud. Jeg føler mig ægte som lille Vanda Woodson lige nu. I kan lige se kombinationen lidt tættere på her. Det er så flot. It's time for blush. Og den her gang, der bruger jeg min all-time favorite cream blush fra Laura Mercier. Den her, den hedder Tinted Moisturizer Blush, og den er i farven Mistral. Den er så pæn, den her, og jeg synes virkelig blush er undervurderet, eller det har været undervurderet i rigtig mange år. Det giver sådan faktisk et mega naturligt hift til looket. Og jeg blander faktisk altid min cream blush ud med sådan en lille stipple brush her. Og lige overveje den. Wow. Jeg har også modtaget deres flotte Emily Hoops. De har nemlig også kollektioner med sådan nogle her perler. Dem skal vi også lige prøve på. Ej, de er mega søde. Så flotte øreringe. Derudover så elsker jeg også deres Scarlet armbånd. Det her, det er Scarlet armbåndet med farver. Som I kan se, så har det sådan nogle farvede sten. Og jeg har faktisk også matching halskæde til. Se lige, hvor flot det er. Og så er deres Pebbles kollektion også virkelig flot. Det her, det er nogle øreringe fra kollektionen. Og de har altså også lavet nogle ringe. De kan i hvert fald give lidt farve her til vintermånederne. Jeg prøver lige at tage nogle ringe på af de smykker, jeg har for bil. Det fede er jo også, at man sådan kan stack smykkerne på kryds og tværs af kollektionerne. Også fordi det har den her samme virkelig flotte guldfarve. Det er i hvert fald virkelig pænt, det her. Der er både noget fra Pebbles, Ocean Flow-kollektionen, og så har jeg også den her Wave-ring på. Så hvis du mangler nogle smykker til din ønskeliste, så er det helt klart en anbefaling at hoppe ind på Bybils hjemmeside lige og få searched lidt around. De har i hvert fald nogle så flotte kollektioner, og jeg kan stå 100% inden for det. Det er virkelig et fedt smykkebrand. Og nu lige tilbage til den der lille konkurrence. De her kørende. Det er nemlig sådan, at du kan vinde et valgfrit smykke inde hos Bybil. Det kan jo blandt andet være en af dine julegaveønsker. Det du skal gøre, det er, at du skal skrive dig op til deres nyhedsbrev, og det gør du via det link, jeg har lagt ned på skrivelseboksen. Og så skal du egentlig bare angive, hvilket smykke du godt kunne tænke dig at vinde. Og vinderen bliver allerede trukket om en uge, så jeg vil egentlig bare ønske jer held og lykke. Men videre med min makeup her. Nu vil jeg lægge noget puder, og her der har jeg min elskede MAC Studio Fix Powder Plus Foundation. Den er i farven NC40, og den er så flot. Måden jeg bruger den er faktisk at bruge en beauty blender, eller når jeg er på farten, så bruger jeg den svamp, der følger med herunder. Så presser jeg det bare sådan her ind under øjet, og så får man seriøst den der airbrushed effekt. Så flot. Nu vil jeg lige gå igennem, hvad jeg ønsker mig, fordi hvad er der egentlig på min julegave ønsker 2023? Men jeg vil også lige tage lidt solpuder i ansigtet, og her der har jeg min MAC Give Me Sun, hedder den. Det er også bare for at give lidt glød, og så sådan for lige at sætte min bronzer. For det første, så ønsker jeg mig Apple AirTag, fordi at de er bare geniale. Altså overvej lige, du kan sætte den under din cykelsæde, og så hvis den bliver stjålet, så kan du vitterligt se, hvor den er. Jeg plejer også at have et Apple AirTag i min kuffert, når jeg er ude at rejse, fordi så kan jeg bare altid se, hvor den er, og det er bare så lækkert. Nu til highlighter. Bedste highlighter, seriøst. Baked Minerals Golden fra Tromborg. Jeg fik den engang i en PR-gave, og så var jeg sådan, hvad er det her egentlig? Og så prøvede jeg den bare, og jeg var sådan, fuck, det er flot. Så ønsker jeg mig Kiehl's Magic Elixir Hair. Og det er sådan en rosmarinolie, fordi at jeg er i gang med Healthy Hair Journey, og mit hår faktisk voksede rigtig meget. Jeg fik det næsten klippet page, fordi jeg bare fik klippet alt det slidte af. Jeg synes i hvert fald godt, jeg kan se en forskel, også fordi jeg har ikke fået det farvet i sådan et halvt år. Jeg vil i hvert fald droppe alt farve, bare lade det vokse, og så selvfølgelig lige få klippet spidser i ny og næ. Så ønsker jeg mig Olaplex Bonding Oil, altså den der olie fra Olaplex. Jeg har faktisk aldrig ejet den, men den ønsker jeg mig. Så jeg vitterligt Astrid Olsen reklamerer for sådan en stegepande fra Eva Trio, som hedder deres Eva Trio Multi Mosaik Stegepande. Og jeg har en opvaskemaskine, og jeg putter altid min stegepande i opvaskemaskinen, men det kan min stegepande ikke tåle. Og den her, den er vitterligt egnet til en opvaskemaskine, så det er luksus. Så den ønsker jeg mig i hvert fald. Nu kommer min kæreste. Hej. Hej. En sådan hyggevideo, hvor jeg viser mine julegaveønsker, hvor jeg lægger makeup. Så. Har du haft en god dag? Det er et flot outfit, du har på. Jeg har fået knæppet ud af det. Hey, show them. Men det er fordi, det passer jo. Du har the sandwich effect. Det er ikke. I'm out. Okay. See you. Hvis du hører snakker med mig selv herinde, så er det altså bare til min video. Så ønsker jeg mig også den her orange Lyngby-vase i sådan glas. Farven hedder Amber, og jeg synes bare, den var så flot. Også fordi inde i min stue, der har sådan lidt orange tema. Jeg har i hvert fald sådan en rust sofa farve-ish og sådan nogle vaser. Det ser virkelig flot ud, så jeg var bare sådan, den er virkelig pæn. Så vil jeg lige lave min øjenbryn. Og der bruger jeg altid min Anastasia Deep Brow Pomade. Den her, jeg købte den for flere år tilbage. Og se, hvor meget produkt der stadigvæk er i. Der står, man kun må bruge den i 6 måneder, men altså, der er ikke sket noget.
Så ønsker jeg mig også et hæklenålesæt i sådan forskellige størrelser, fordi som I måske ved, hvis I har fulgt med i min blog, så er jeg begyndt at hækle. Den er lidt lol, men jeg ønsker mig en Luna Neck Massager. Og det var sådan en massageting, man ligger på sin hals. Og jeg har prøvet den før, fordi Saras kæreste købte den til Sara. Så ja, da jeg var hjemme hos hende, så prøvede jeg den, og den var så rar og behagelig. Også fordi jeg har det med at sove nogle gange lidt weird, sådan hvor jeg vågner op med sådan lidt hold i nakken og sådan noget. Og det hjalp den så meget på. Ikke fordi jeg ved ikke, om den hjælper på sådan vedvarende problemer, man har. Men den var bare ret sådan luksus. Så ønsker jeg mig også virkelig nogle headphones. Og de her Sony trådløse around ear høretelefoner. Og jeg ønsker mig virkelig meget den her model fra Sony. Der er sådan beige. Den ser bare så flot ud. Altså den er virkelig, virkelig, altså den er virkelig flot. Men den har jeg ønsket mig mange gange nu. Også sidste år. Sidste gang til min første dag. Men jeg har ikke fået den. Men jeg gør det i år. Så var jeg i IKEA med Maja her forleden. Og der spottede jeg et så flot dynebetræk. Det var sådan et beige eller gråt. Det kunne jeg ikke helt fornemme. Stribet dynebetræk. Det hedder Bagpalm. Så det ønsker jeg mig sådan en gang to, sådan så vi kan have det i sengen. Så ønsker jeg mig virkelig Albert Dyrlunds bog, som hans forældre har skrevet om ham. Fordi han har altid været en rimelig stor inspiration for mig. Nu var jeg også med til begravelsen, og vi tænker stadig på dig, Albert. Så jeg begyndte at læse Harry Potter, og hvis ikke du har læst bøgerne endnu, så kom i gang. Jeg har læst 1'eren og er næsten færdig med 2'eren, så jeg har egentlig bare sat 3'eren, 4'eren, 5'eren, 6'eren og 7'eren på min ønskeliste. Så fjerner jeg bare lige dem, jeg når at købe inden jul, selvfølgelig, fra min ønskeliste. Så har jeg bare skrevet, at jeg ønsker mig planter. Eller sådan en gavekort til planter. Fordi at planter er bare virkelig flotte og kan virkelig indrette et rum så flot. Hvis du føler, at der mangler noget i dit rum, så er det højst sandsynligt en plante. Eyebrows done. Så kan jeg godt lige at tage sådan en brow gel i dem. Den er fra Got To Be. Man bruger den faktisk til de der, der laver sådan noget hår. Den kan også bruges til øjenbryner. Jeg har i hvert fald bare købt min i normal. Så ønsker jeg mig 2 Stussy Tees. Det er deres unisex short sleeve t-shirts. Og jeg ønsker mig den i hvid og i den her navyblå, mørkeblå-agtig. Jeg synes, de er virkelig flotte. Jeg har allerede et par Ugg Mini i sådan en grå farve. Men jeg ønsker mig altså også den der Tasman Slipper. Og så i sådan chestnut, tror jeg den hedder. I hvert fald den der brune, lysebrun-ish farve. Fordi that's a vibe. Og jeg vil lige få lagt lidt mascara. Og her der bruger jeg min elskede Lancome Hypnose Mascara. Dem der ved, de ved ærligt. Den er så god. Men her forleden, da jeg fik lavet lash lift, der bukkede de så meget over, og det plejer de at gøre. Altså hvor de sådan begynder at krølle, og det gør de stadig som den uge, siden jeg fik det lavet. Altså jeg tænkte, de ville fade, men det gør de bare ikke. Men man kan i hvert fald sige, de stikker op af. Så ønsker jeg mig nogle høje Lyngby-glas, og jeg har dem faktisk allerede. Men jeg har allerede i min tid, hvor jeg har boet ude, kommet til at smadre 3 af dem. Og så føler jeg bare, det er godt at have mange glas. Ja, så det ønsker jeg mig. Så ønsker jeg mig en t-shirt, som jeg faktisk har set på TikTok. Og jeg ved ikke, hvor den er fra, men der er så Easy på ryggen, og så er den grøn, som I kan se. Jeg tror, den er fra noget, der hedder Otter Motter. Jeg ved det ikke. Ønskeskyen gik lige ned, fordi de er i gang med at opgradere den. Men jeg har også kun et ønske tilbage. Og mit sidste ønske, det er den der Dior lip ting. Nu kan jeg ikke lige se den, fordi ønskeskyen er nede. Vi er straks tilbage. Hold on. Men den ønsker mig i hvert fald i farven beige. Jeg tror, den hedder 013 eller sådan noget. Så er det tid til lidt lip liner. Den er faktisk bare for normal. Det er deres lip twister i farven Very Nude. Og hvad skal jeg tage på lipperne? Den her måske, det er en lipgloss, jeg købte for 100 år siden igen fra Catrice i Tyskland. Men den er mega flot. Den minder lidt om den der Dior, jeg ønsker mig. Jeg hopper lige ind i videoen her, fordi at jeg selv lige gik ind og browsede lidt hos Bybil. Og så spottede jeg en ring, som jeg ikke havde, som jeg simpelthen synes er så flot. Så jeg tænker lige, at jeg vil putte den på min ønskeliste. Jeg er lige ind på deres hjemmeside, og det var så her, jeg spottede den her Stardust ring. Jeg synes virkelig, den er flot, så jeg tænker egentlig lige, at jeg vil tilføje den til min ønskeliste. Så det vil jeg da lige gøre. Og hvad er det nu, min ringestørrelse er? Det kan man aldrig huske. Jeg har dem skrevet ned i mine noter, ved jeg. Okay, jeg mangler nogle ringe i min pegefinger og mellemste finger, så jeg tænker, at jeg laver en størrelse 56. Så er den altså også tilføjet. Så ja, det vil jeg egentlig bare lige vise jer. Så bliver jeg færdig med mit stille og rolige hverdagsmakeup, mens jeg lige fik snakket om lidt julegaveønsker. Jeg håber måske, I fik hygget jer med mig. I fik måske lidt inspiration til, hvad I kunne sætte på jeres ønskeliste. Jeg fik jo blandt andet snakket om de her lækre smykker fra Bybil. Så fik jeg også lige vist mine egne ønsker. Og så kan det jo også være, at I kunne få lidt inspiration til, hvad I kunne ønske af nye makeup-produkter af det, som jeg viste jer. Det er i hvert fald min sådan hverdagsmakeup-rutine lige nu. Og det makeup, som jeg godt kan lide at have på. Jeg håber stadig, I kunne lide at se med, selvom det ikke var en vlog denne gang. Jeg skal faktisk vlogge i morgen, hvilket bliver mega fedt, fordi at jeg skal klemme ud. Det er Halloween, så jeg skal skulle fejre Halloween, og det skal jeg med Sille, Sara og min kæreste Skjold. Det bliver mega hyggeligt, og jeg vlogger det hele, så det kan I se allerede på kanalen her næste mandag. Så husk, at alt i forhold til Bybil og deres konkurrence vil stå nede i beskrivelseboksen. Hvis du har set hele vejen hertil, så må du rigtig godt gå ned i beskrivelseboksen og skrive, hvad dit største julegaveønske i år er. Altså det, du ønsker dig allermest. Så ved jeg nemlig, at du har set hele vejen hertil. Plus, så kan vi give hinanden lidt inspiration i kommentarfeltet også. Jeg glæder mig
rigtig meget til jul i år. Det bliver så fedt. Jeg skal også til Finland med min kæreste her i næste uge. Det kommer jeg selvfølgelig også til at vlogge, så det kommer I også til at se på kanalen på et eller andet tidspunkt. Vi skal videre lidt til julemandens landsby. Det der, man altid ser. Det bliver mega fedt. Hvis du ikke abonnerer på min kanal i forvejen, så husk, at du kan gøre det. Like den her video, hvis det var noget, du synes godt om. Og så har jeg ikke andet at sige, end jeg håber selvfølgelig, at vi ses i alle mine nye fremtidsvideoer og på næste mandag. Hej!